Hej, hej på YouTube. Hej, hej YouTube. Jeg sidder lige og pipper min bil. Oh, YouTube. Ej, altså, du er lige kørt ud. Hej YouTube, det er fordi, at jeg har lige... Altså... Jeg er faktisk blevet lidt træt af Minecraft, fordi der er mange små børn. Og jeg vil give det... Jeg vil give det eksperiment. Fuck dem. Virkelig, jeg var sådan helt ude på Lars Tønskeds marker, ikke? Ved Trevors hus. Haha, var Lars lavet tøsket på mark? Det var da ulækkert. Ej, rolig nu. Rolig nu. Helt rolig nu.